Et stof består af atomer, som har en atomkerne, som indeholder positivt ladede protoner, neutralt ladede neutroner og har skaller omkring sig, som indeholder negativt ladede elektroner. Som man kan se på figuren her, så forgrener stof sig ud i 2 grene, blandinger og rene stoffer, og jeg vil så starte med rene stoffer. Et rent stof kan man også kalde et kemisk stof og er et materiale, som består af en bestemt kemisk sammensætning, uanset om det er naturligt fremstillet eller kunstigt fremstillet, og rene stoffer kan man ikke spalte til andre stoffer. Et eksempel på et rent stof kan fx være H2O, som er vand, som har samme egenskaber og samme forhold mellem hydrogen og oxygen, uanset om det er naturligt fremstillet i en bæk eller fremstillet i et laboratorium. Rene stoffer er som regel stoffer, som man kan finde i hjemmet, f.eks. vand, borsalt, som også hedder natriumklorid, eller sukker, som er sukralose. Rene stoffer kan eksistere i 3 forskellige tilstandsformer, hvor det ene er fast stof, væske og gas. Og hvilken tilstandsform som stoffet befinder sig i, afhænger af hvilken temperatur og hvilket tryk, som der er i omgivelserne omkring det. Nu vil jeg gå videre til grundstoffer. Særligt for grundstoffer er, at de består af ens antal protoner, og kun et par enkelte atomer kan have forskellige isotoper af grundstoffer, og det har de, fordi de har forskellige antal neutroner. Der findes omkring 120 kendte grundstoffer, hvoraf 80 er stabile, og det vil sige, at de ikke kan ændre sig til andre grundstoffer ved at lave et radioaktivt henfald. I grundstoffernes periodiske system er der 116 grundstoffer, og det er bygget op således, at det går efter voksende atomnumre og metaller og ikke-metaller. I de vandrette rækker er grundstofferne opstillet efter perioder, og i de lodrette rækker er de opstillet efter grupper. Grupperne bliver inddelt i både hovedgrupper og undergrupper, hvor undergrupperne er herinde ved det lyserøde, og hovedgrupperne er herude. Hovedgrupperne bliver skrevet med romertal, og derfor vil det normalt se ud, så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 med romertal, hvor alle undergrupperne vil have deres eget romertal efterfulgt af et andet bogstav. I hovedgrupperne er det særligt, at de stoffer, som befinder sig der, de minder om hinanden på rækken nedad, så alle stoffer i hovedgruppe 1 vil minde om hinanden. Der er også nogle hovedgrupper med nogle særlige navne. Der er f.eks. hovedgruppe 1, som er alkalimetallerne, 2, som er jordmetallerne, 17, som er halogenerne, og som man også kan have for saltdannerne, og her ved 18, som er ædelgasserne. Og ædelgasserne er specielt på den måde, at de kun består af et atom, hvilket gør, at de er meget modvillige til at danne kemiske forbindelser, og dermed er de også meget stabile, hvilket gør, at andre grundstoffer også ønsker at opnå den her ædelgasstruktur. Nu vil jeg gå til kemiske. Kemiske forbindelser er stoffer, hvor atomer fra 2 eller flere grundstoffer er bundet sammen til hinanden som molekyler eller i et salt. Forbindelser, der udelukkes holdes sammen af kovalente bindinger, det vil sige bindinger, hvor atomerne deles om fælles elektron. Et eksempel på disse bindinger, det kan fx være H2O. Forbindelser med ionbinding, altså bindinger mellem modsat ladede atomer uden fælles elektroner, kaldes for salte- eller ionforbindelser. Disse forbindelser kan både ske mellem metaller og ikke-metaller, og det kan fx være natriumklorid. Man finder frem til de her forbindelser ved at bruge et reaktionsskema, som vil se således ud, hvis man fx havde H2O. Nu vil jeg gå til den anden gren, som er blanding. Kemiske blandinger indeholder mere end et kemisk stof, og de har nødvendigvis ikke en bestemt sammensætning. Det vil så sige, at i princippet vil de kunne blive adskilt i mekanisk proces. Når man ser på blandinger, så skelner man mellem homogene og heterogene. Homogene blandinger er mere ensartet. Et eksempel på en homogen blanding kan fx være salt, atmosfærisk luft, snaps, som er en blanding mellem vand, etanol og en mindre mængde af andre stoffer. Når homogene blandinger bliver flydende, kalder man det for en opløsning, hvilket vil gøre, at de mere går lidt i et med hinanden. Når man derimod ser på heterogene blandinger, har de sådan en mere uensartet struktur, som man for eksempel kan opleve i mælk, hvor man tydeligt kan se, at det består af små fedtkugler, som er blandet med vand. Dermed kan man se, at heterogene blandinger består af flere homogene blandinger,
hvilket man også vil kalde for flere faser. Så den primære forskel mellem disse to, det er, at homogene består af én fase, hvor heterogene blandinger består af flere faser.